Far, da du var lille, vidste du så, hvad du ville være? Selvfølgelig, sagde faren. Jeg ville være verdensmester i gymnastik. Sådan begynder Dan Orions første børnebog, da far var dreng. Dan Orion er israelsk diplomat ved den israelske ambassade i København. Han har allerede været her i 3 år. Vi ser ham på tv, læser hans kommentarer i aviserne, der fortrinsvis handler om konflikten i Mellemøsten. Vi ved også, at Dan beskæftiger sig med handel og i særdeleshed kultur. Men Dan har åbenbart andre drømme, vi slet ikke har hørt om. Vi satte Dan stævne i Grøndalscenteret efter en hård arbejdsdag på ambassaden. Dan Orions børnebog bliver præsenteret på Bogmessen i København i weekenden den 12. til 14. november. Dan selv er i 40'erne, og dem, der kender ham, ved, at han ikke selv helt ved, hvad han vil være, når han bliver stor.